En fin tyk mave. Hvad kigger vi på? Vi kigger på en meget, meget fin rund mave lige herinde bagved. Det er vores unge odderhund. Vi har fået et ung par her i foråret, dengang vi havde corona lidt. Ja, i foråret, det var så sidste år. Sidste år, da der var corona nedlukket. To unge dyr her på henholdsvis 2 og 3 år. Så de var meget unge der, og de skulle lige være gamle nok til at være kønsmodne. Men nu ser det altså ud til, at de i hvert fald har båret frugt, og hun er helt sikkert drægtig med en meget stor, fin, tyk rund mave. Så nu er det spændende at se, hvornår hun kommer på unger. Vi har en hule nede i den anden ende af anlægget, nede under sandet. Der har de en kasse, de kan grave ned i, og så kan de forhåbentlig, så kan hun forhåbentlig føde sine unger dernede. Jeg er sådan ådder ikke drægt i mere end 2 måneder, så afhængig af, hvornår hun er blevet parret, så der kommer ikke til at gå super lang tid, og slet ikke så fin rundt, som hun er i øjeblikket. Så det bliver mega spændende ja. At se. Det lyder godt. Og se, om hun kan finde ud af at være en god mor. Ser du lille skipperen kommer tæt på?